Beste! Det er bag ned.
Kom igen! Sille! Jeg skal ham køre det bare selv! Så han i hvert fald er bagved dig inde her. Vi laver lige en udskiftning. Sascha, vi er nødt til at rykke dig på Louise's plads. Det er træner. Træner. Han spiller i feltet. Sofie, du rykker op og højre. Der var der en i feltet. Der ligger ikke i feltet. Kom op på en tår og drikke. Kom ind, dommer. Dommer, der ligger. Fint pres ind i løb! Kom, søge bolden! Den falder ikke så langt!
Mahlzeit. Chile.
Wie nah war der Fähre, Isabella? Sie, Isabella, so du hallen voran dein. So denn. Komm, Isabella, was hat denn? Da komm jetzt hin, Natascha! Wille! Dann passt der Oberberger zu! Wie? Tanne, Rudi, mach so Platz! Okay. Hunde, Hunde, hau! So denn! Bände, Bände, so denn! Fien, klasse! Komm, Nele! Oh, komm igen! Ja, komm igen! Ja, das kommt! Isabella, du reit die Gott! Hey, erst ist sogar über. Sophia! Rück
kom ud, Mia. Kom ud af, Tilde. Det er dig, Sofie. Ud af. Sascha er det også. Åh, Sofie, koncentration på. Kom. Nej. Kom af. Godt, Tilde. Kom et øjeblik. Okay, det er fint. Det er godt spillet. Så løb den hele vejen over spillet i stedet for. Fortsæt, Louise. Fortsæt. Tag turen. Tag turen, Louise. Kom med. Kom med. Den ligger perfekt på den. Det kom igen. Ja. Det er 5. Hold fast. Hold fast. Kom, kom, Rebecca. Og kigge rundt, kigge rundt. Godt snakke, Ditte. Kom ind, kom ind, kom ind. Og falde fra, falde fra, du er her. Kom igen, det er ellers fint. Spil det rundt her. Godt opspil. Nej! Det er lov til at lave os, jo! Ja, 3 minutter til halvvejs. Ja. Hjælp med Sofie og Isabella! Godt arbejde, Sofie! Skift dig helt, skift dig helt! Der! Godt! Ja, det er så godt spillet! Godt kald! Kom med! Skal vi have den ind der? Var det halvleg eller hvad? Der var ikke offside der. Ja, det er godt set derovre. Det er godt set ham derinde, dommerne. Nej, der var ikke. Der var ikke offside. Nej, det tror jeg sgu heller ikke. Ja, det er også varmt, at det er jo de streger, han skal forbi på midten i højde. Godt kommet fra ellers! Jeg har frækket! Nøj, det er frækt! Ej, kæft, det er godt! Ej! Mathilde, det er sundt ellers! Godt lavet for den med! Flot! Det er godt kommet fra! Pas ind, pas ind! Kig på ballen! Det er rigtigt! Bag, bag, sådan! Spred ud, spred ud! Væk fra klumpen! Fem flot næle. Kom igen, kom igen. Det er sådan, næle. Det er også en god tur. Ja, Få den ned! Få den ned!
Det er flot, Al, Frida. Næste gang, så smutter den forbi. Kom imod mig. Jo, positiv. Jeg skulle da helt alene. Nej, der er masser inde på banen. I er 11 mod 11. Tak, Mia. Bare Tag den med! Kom igen! Ud af, Sille. Sille, ud af. Nu skal vi grave ned nu. Alle fri der, man skal grave ned og tænke. Ud med en vandflaske til dommeren, så har man sådan en.